Og kampleder, det er Jørgen Hammer. Så er vi klar til kamp nummer 20. Det er finale herre elite i let sværvægt. I rødt hjørne fra Esbjerg BBK, Rolf Hauge Christensen. Og i blåt hjørne fra Horsens AK, Linas Andriukas. Første omgang. Ring 3.
anden omgang. Finale i herre elite det sværvægt. Og vinder på AC i anden omgang i blåt hjørne for Horsens AK, Linas Andriaukas. Og guldmedalje til Linas, og der er sølvmedalje til Rolf Hauge Christensen, EPBK Østbjerg. Yeah.